Så vil vi præsentere lidt, vi er gruppe 20, og vi har jo også samarbejdet med SenseMaker, så det kommer vi lige til at tale lidt om. Vi har en agenda. Vi kommer til, nu har vi et lidt overflødigt slide omkring, hvem SenseMaker er, men ellers vil vi introducere casen. Så vi fortælle os lidt om, hvilken tidslinje vi har haft, hvilket approach vi har haft til hele casen og arbejdet generelt. Så har vi kogt det ned i nogle generelle indsigter, vi har gjort os, og så præsenterer vi vores prototype til sidst. SenseMaker, de laver sådan nogle både her, der er sensorer på, de sejler rundt og måler nogle ting i vandet. Det tror jeg, vi alle sammen er med på efterhånden. Så lad os bare springe nogenlunde elegant over det. Yes. Og så bare her kort omkring casen, hvad det var for en case, vi blev stillet med. Man kan sige, at der var en masse interfaces med en masse information, og så var vores superkort. Altså vores mål var jo så ligesom at prøve at samle det her til et brugbart interface, som ligesom inkorporerede de vigtigste dele fra de forskellige interfaces. Yes, så har vi en visualisering af vores tidslinje sådan, fra start til nu faktisk. Størrelserne på de her cirkler, de varierer alt efter hvor signifikante de var. Der har været nogle vejledninger, der har givet os nogle noget rigtig god feedback, nogle indsigter i det, vi har så arbejdet med, men ellers så er det en tidslinje over, hvordan vi sådan har startet casen ud, og senere ind har introduceret nogle forskellige stakeholders til at give os nogle indsigter til, hvordan vi kunne arbejde videre og anderledes med det, vi har lavet indtil videre. Yes, så bare sådan kort lidt omkring vores approach, eller hvordan vi i gang til det her projekt. Vi har været meget sådan den her doing first approach, hvor vi ligesom har tidligt forsøgt at sketche og lave nogle prototyper for ligesom at prøve at visualisere vores idéer. Og så har vi selvfølgelig forsøgt i den forstand ligesom hele tiden at være eksperimenterende og eksplorative i vores approach, og været åbne for sådan nye indsigter og sådan noget. Her har vi så ikke lige nogle billeder, men vi har en masse sketches, som vi selvfølgelig godt lige have lagt ind. En af de metoder, vi har brugt til at få nogle nye indsigter og generelt noget data omkring hele casen og hvordan SenseMakers arbejder, det har været sådan en shadowing session, vi havde med Karl. Vi fik æren af at tage med ham ud på arbejde en dag i Nordhavn. Det var rigtig, rigtig godt. Særligt for os i hvert fald. Det kan godt være, at Karl bare fik lidt ekstra at lave, men det gav også nogle indsigter i, hvordan det egentlig foregår i virkeligheden, og hvordan der ligesom bliver prioriteret i nogle forskellige ting, og hvad for nogle tekniske krav, der er til det, vi laver. Jeg tror overordnet set, så fandt vi ligesom ud af, at det vi sad og lavede design til, var i virkeligheden en anden brugssituation, end den vi så kom ud og observerede, i og med at vi designede mere til den autonome styring af båden. Hvor at Karl han gik jo selv og styrede båden den her dag, men ikke desto mindre så fik vi jo en masse gode indsigter i, hvordan hierarkiet i den data, der bliver indsamlet eksempelvis er, hvor vigtigt det er med et live output af den styring, man ligesom giver båden, og så generelt, hvor meget støj der egentlig er på de eksisterende platforme, der ligesom gav et indblik i, hvor meget vi egentlig kunne skære fra og gøre det lidt mere simpelt. Ja, og så kan man sige, herfra så et forsøg for ligesom at prøve at brede vores case lidt ud, så tog vi faktisk kontakt til Sportsfiskerforbundet, hvilket vi tænkte var måske en oplagt potentiel, man kan sige custom, eller hvad hedder sådan noget, bruger i fremtiden, eller i hvert fald en forbruger af jeres produkter, kan man sige. Og det blev i hvert fald ret tydeligt, ret hurtigt for dem, eller for os i vores interview, at de synes, at problematikken for dem var, at de var sådan en lille organisation, så det ville være en ret stor afskrivning for dem at skulle købe en båd. De var meget optaget af, altså i den forbindelse, de var meget optaget af data. Det var ligesom det, der var det vigtige for dem. Man kan sige, de havde lidt sådan en idé om netop det her med, at man måske også kunne kigge lidt ind i det her med, hvordan man visualiserer dataen. Fordi det er ligesom det, der var det vigtigste for dem. Og der snakkede de meget ind, at det ville være fedt, hvis man ligesom kunne sammenligne ens data med tidligere ture for eksempel. Altså nu snakker vi meget ind i den her rapport, som I ligesom giver jeres customers i sidste ende. At der ligesom skulle være noget interaktivt i det, og at brugeren ligesom skulle måske have mulighed for at tilvælge de datapunkter eller de forskellige informationer, som nu engang var interesseret i. Der skulle i hvert fald være en eller anden mulighed for at lave sin egen visualisationer, eller visualiseringer. Og det handler også meget omkring, at det ligesom var enormt det vil være enormt tidsoptimerende for dem. Fordi det er meget, det vil være enormt krævende for dem bare at få det her rå data, og så sidde og skulle bearbejde det. Og generelt også noget som eksperter og sådan noget, der ligesom
altså, det var eksperterne, der ligesom skulle til at bearbejde det her, så det ville være enormt givende for dem, hvis de ligesom kunne få noget lidt mere processeret data i en eller anden grad. Og så spurgte han også meget ind til det her med, om de egentlig var troværdige, de her data. Og det synes vi egentlig var vigtigt ligesom også at tage med her, fordi at det fortæller måske lidt om, at de i hvert fald godt vil vide lidt mere omkring den her teknologi, om de rent faktisk godt kan stole på de målinger, de nu engang får på de her vessels. Han spurgte ligesom bare hele tiden sådan om, er det lige så troværdigt, som hvis en person manuelt går ud og opsamler det, og så tager det hen i et laboratorium. Hvor vi tænkte lidt, at det kunne være i hvert fald vigtigt for jer at gøre opmærksom på, hvis det er lige så troværdigt, ligesom at prøve at brande lidt på det, eller i hvert fald. Og så var det for deres synspunkt faktisk sådan som oxygenniveau eller iltniveau enormt vigtigt, og PFAS også kunne man kigge ind i, hvordan man muligvis måske kunne monitorere det. Jeg ved ikke helt konkret, hvordan man gør. Og så det her kill-cam var faktisk enormt vigtigt for dem, fordi de tit var interesserede i at se, eller i hvert fald sammenholde de enkelte datapunkter med, hvordan det så rent faktisk så ud på havbunden. Eller bare generelt observere, om der måske var ålegræs og så videre. Ja. Yes, som nævnt i starten, så har vi ligesom kortet alle de her forskellige indsigter, vi har fået ned til 2 overordnede indsigter, som er lidt primus motor for de 2 dele, der er af vores prototype. Den ene er jo, at vi sådan ser en mulighed for at kunne strømline og integrere samtlige flows ind i en samlet platform. Og den anden meget på baggrund af vores samtale med Danmarks Sportsfiskerforbund er, at der kan sagtens være et langt større fokus på den indsamlede data, og måske kun den del frem for delen med at sejle båden. Men det vil I se i vores prototype her nu. Yes, og inden vi lige går videre til the big reveal af vores prototype, så tror jeg, det giver lige mening, at vi ligesom viser, hvad det var, vi sådan blev mødt med, da vi havde vores første kick-off-møde med Carl. Så vi var mødt med det her til vores første møde, hvor Carl han brugte de her 4 forskellige steder til at kigge på data på til båden, og hvordan man skal styre den. Sådan herover har vi så ruten med koordinaterne og med vehicle control her, og man kan ligesom tilvælge både, og her også lidt mere dybdegående data. Og her kan man ligesom se både begge kameraerne. Og det var det her, vi ligesom skulle sådan arbejde videre. Det var sådan den første iteration, som Carl fik leveret til os, og som vi prøvede at arbejde lidt videre med. Her kan man så se vores prototype. Man starter med et login-skærm. I det her tilfælde, så vil vi logge ind som operatør, som er så Carl. Så hvis vi trykker sign in, så bliver vi mødt med en homescreen. Og herude i siden, så er der en tab-bar, hvor man har 3 muligheder. Man har hjemmeskærmen, man har oversigten over de ruter, man har kørt, og så har man settings. Herover så kan man se, hvem man er logget ind som, og her vil man kunne så vælge den båd, man vil sejle. Når man vælger båden, vil man så blive præsenteret med en ruten, som båden skal køre. Her kan du se, at båden er her på ruten, og den er imellem indeks 3 og 4. Kortet, den har nogle features, såsom interaktive datapunkter, eller indekspunkter. Her kan man så se deres navn, og så kan man slette eller ændre, hvis det er det, man skal. Man kan også godt vælge satellitnavigation, hvis det er det, man vil. Herover så har vi så front- og back-kamera og left and right. Kill-kameraet er hernede, der er den mindst vigtige for operatøren at se på. Herover kan man så se inputtet fra sensorerne, for at se om båden den ligesom indtager data i sensorerne. Og her kan man så se styringen fra output, når man bruger tastaturen eller joystick, når man opererer båden remote. Herover kan man vælge, hvilke stat båden skal i, der er live og sleep. Og hernede har vi en kontrolpanel, hvor det visuelle over tal, det virkelig kommer til udtryk. Herover har vi så hull pressure, her er drift, her er speedometeret, og det her det viser heading. Før var de repræsenteret med tal, men nu har vi ligesom repræsenteret dem med, så nu skal man fortolke det visuelt, så det går hurtigere for kontrolløren at fortolke. Nu vil vi så gå videre til Client Route Data Overview, som Lasse viser. Yes, og den her Client Route Data Overview, det er så den del af vores løsning, der baserer sig på de indsigter, vi har fået fra især vores interview med Sportsfiskerforbundet, hvor vi har fundet ud af, at der ligesom er behov for at lave en løsning, hvor at al den data, som båden indsamler, lidt kan fortolkes og
visualiseres, sådan så at det ikke kræver mange ressourcer at bearbejde den her data. Så det er det, vi har lavet her. Det her login er både tilgængeligt for SenseMakers selv, så de kan have overblik over deres ture, og så for de kunder, som SenseMakers vil have. Så hvis vi klikker på den her, der kan man se, at kunden er Danmarks Sportsfiskerforbund. Båden er sejlet i Vejle Fjord. Så hvis vi klikker på den, så kommer vi ind her til en menu, hvor at vi ser den seneste sejltur i Vejle Fjord fra Sportsfiskerforbundet. Så hvis vi klikker på ild for eksempel, så vil du kunne se iltindholdet i Vejle Fjord på det givne tidspunkt. Turbidity, klarheden vil du også kunne kigge på, og pH-værdien. Og så hvis du er interesseret i, hvordan det specifikke iltindhold eller turbidity var på et specifikt tidspunkt på ruten, så kan du så klikke her på mappet, og så vil du så kunne se, hvad det hedder, hvor det er på det her givne tidspunkt på ruten. Og det samme med Kill Camel, som vi ligesom har lavet, fordi at det kunne være interessant at se, hvis der er et sådan bonger ud her med iltindholdet. Hvad sker der egentlig under vandet her? Yes, og hvis vi så hopper ned til tabben under her, det er den vi kalder Compare Trip, som vi ligesom har lavet, fordi vi fandt ud af vigtigheden i, at man kan sammenligne ture for at se om for eksempelvis iltindholdet er steget eller faldet. Så hvis vi klikker her på den 20. april, den seneste tur, som vi så før, og den 14. april 2025, og så klikker på ilt, så vil du så kunne se iltindholdet for de 2 ture, og det kan du så se, fordi at som Sportsfiskerforbundet fortæller sig, at det er ret vigtigt for dem at se, om der er ligesom en udvikling i området. Den sidste, vi har lavet her af datavisualisering, det er sådan det historiske overview, som vi kalder den, hvor at du kan se udviklingen. Så kan du se udviklingen fra den 1. januar, som du ser her, til den 23. juli. Og hvis jeg så klikker på ilt, så vil du så kunne se iltindholdet på i løbet af det her halve år med alle dataerne her. Hvis du klikker på ilten, så vil du måske tænke, iltindholdet er meget højt her omkring den 8. april. Så vil du så kunne klikke på det, fordi det er måske en tur, der bonger lidt ud. Så kan du se, at den er helt op på 10,7 her, og det var så den 16. april. Og så kan du klikke på den, og så tager vi den tilbage til det første interface, jeg viste dig, hvor du så kan gå i dybden med dataerne fra den 16. april. Og så kan du så klikke på ild igen og se, at iltindholdet var ganske højt her. Hvordan kan det være? Det er en måde, hvor at, kunderne ligesom let kan forstå den store datamængde, som de ellers vil få på sådan nogle rå datasæt, som kan være ret svære at aflæse. Der har vi prøvet at ligesom gøre det let forståeligt og ved at visualisere det i den her løsning, som både gavner SenseMakers, men også deres potentielle kunder.